Ja, film mig. Op med ham. Og bussen kommer, skub ham ud. Så bare stop der. Bare slip. Nej, bare slip. Nej, det må du ikke bringe sammen. Nej, det kom bare ud i krybben. Det kom bare ud i krybben. Så. Det kom ud. Sut den i munden og hold din kæft. Og 3 mand til at skubbe en enkelt baby. Det er det ikke populært, det her. Fuck, baby. Hey, vi har også en her. Ja, vi har en her. Tag den her. Det er en hyre. Prøv at se, børn. Prøv at se den her. Prøv at se ham her. Han vil ikke. Han vil ikke have tusind. Det er ikke. Ud på vejen, der kommer en bus ud på vejen! Kom den, Henrik! Det er helt bange, Henrik! Jamen det! Ja, Henrik! Tipper den bagover, hvis I slipper. Gør den. Så ryk lige røven lidt længere frem, Henrik. Ryk lidt. 1, 2, 3. Så har du mærket? Du skal længere tilbage. Nej, hold. Længere tilbage med røven. Hold. Jeg har aldrig set noget lige de 2 gange.